Når folk tænker ungdomsskole, så tænker man måske en gang imellem på fritidsliv, på klubber, på måske ordentligt køb i Tivoliland, hvor det bare handler om at sjov og ballade. I Ung Aalborg, der handler det om at være dybt professionel, om at have kompetencerne og være et skridt foran i forhold til, hvad er god læring og hvad er meningsfuld læring. Baggrunden for, at vi startede med projektbaseret læring, er, at vi har brug for et fælles sprog. Og så er der også for hele tiden at have fokus på det meningsfulde i det at lære. Det vi har lavet her i dag, det er, at vi har haft en stor verdenscafé, hvor alle lærerteamene har vist, hvad er det egentlig for nogle ting, de har arbejdet med i det her PBL-projekt. Og det, der har været særligt rammende for mig, det er, at uanset om det har været dansksprogsunderviserne, som har elever, som ikke kan noget dansk, eller om vi har ordblinde elever, eller om vi har elever på UNGC, eller nogen, der går helt almindelig 10. klasse, så er den her ramme, der hedder PBL, og det her fælles tilgang til, hvordan man tror, at læring og undervisningen egentlig skal foregå, det er en ramme, som alle ligesom har kunne byde ind på, og alle har sagt, det her det giver mega god mening. De har sagt, at elever, som normalt sidder i baggrunden og zoner lidt ud, de har lige pludselig kommet op på tæerne og kunne se meningen med undervisning og læring. Den første, jeg kommer til at ringe til, det er min egen chef. Og ham kommer jeg til at fortælle, at det her, det er vores vej til at løse inklusionsproblematikken, til at skabe mening ind i folkeskolen, og til det hele taget at have et fælles sprog omkring læring. Og det vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan gøre mit til, at endnu flere, og ikke kun alle de fede medarbejdere, jeg har i min butik, men at rigtig mange lærere får den her mulighed.